Ja, og så er de 12 deltagere til Dansk Travderby på vej ned mod startstedet. Distancen som altid i Dansk Travderby, 3.000 meter. Ja, der sidder jeg og spekulerer på, Rudolf Lianne. Hvor mange gange har den været ude på så lange distance? Den har aldrig været ude på 3.000 meter. Det er der i øvrigt ikke ret mange af deltagerne, der har, hvis der overhovedet er en eneste. Men jeg tror, han er så godt trænet, så velforberedt, som du selv var inde på lige før. Jeg tror ikke, det spiller nogen rolle. Nej, og 2 millioner og 31.000 kroner fortæller jo altså også om, at det er en hest, der ved, hvad det drejer sig om med 17 førstepladser i karrieren ud af 26 mulige starter. Ja, og så skal han jo til foråret være far, ovenikøbet til 2 afkom, så det bliver jo spændende. Og jeg tror ikke, han skal have barselsorlov, som vores tenniskollega Torben Skov skal. Nej, altså Rudolf Lianne, en sort hengst, født den 26. marts 1989, er en kanonfavorit, og det vil være en stor, stor skuffelse for alle, hvis det går galt. Blandt andet, fordi man har et behov for at få en ny tarok, som man siger. Her skulle afløseren komme, og vi husker, at Tarok vandt derby i 1976, og stort set har holdt myten i 17 år. Så værsgo, Carsten. Ja, så er startvognen op i fulde omdrejninger. Dansk Travderby 1993 er i gang. Og lad os så se, hvem der skyder frem. 3 Roadrunner med Seppo Kukkonen, Sten Jus Elev er hurtigst ude. Indvendigt følger 2 Rex Vestermarken. Rudolf Lian er i øjeblikket midtvejs i det 12 heste store felt. Men alle heste fejlfri fra start. 2 Rex Vestermarken, en af løbets kæmpe outsiders, spillet til 750 for 10, har lagt for rygende ud. Følges udvendigt af 3 Roadrunner med Seppo Kukkonen på tredje pladsen i øjeblikket. 8 Rambler X med Preben Kjærsgaard, der vandt derbyet med Adam Paradiso, men det er efterhånden mange år siden. Det er nemlig hele 14 år siden. Det er nemlig Preben Kjærsgaards eneste derbysejr. Og hvor har vi Rudolf Lian? Han er stadigvæk midtvejs i feltet, har små 30-40 meter op til førerduen. 2 Rex Vestermarken med derbydebutanten Kent Friborg. Jeg tror, Kent Friborg har fået lidt derbynæver. Det er alt for voldsomt udgangstempo, han anlægger her på, Erik. Så det, du mener, det er altså, at Rudolf Lian godt kan tåle at give dem de 40 meter. Fordi hvis vi nu skal holde os til Tarok, så husker vi jo, at den gik jo lige i front med det samme. Og så kommer Rudolf Lian. Nu vil Sten Juhl frem i billedet, og det gør han så sandelig via tredje spor. Stryger udenom venner og fjender, og så er derbydes mega favorit Rudolf Lian fremme i føring. Der resterer 2 omgange på vej frem via tredje spor. Også 11 rekordfryg her med Max Nielsen. Vi var lige ved at tro, det skulle være spændende. Men nu kommer jo så altså også kunsten og så holde hesten op foran og så afvise angrebene, for nogen må der komme. Jeg tror, at bliver Sten Juhl bare siddende fast i vognen, så tror jeg, at han vinder det her derby. Jeg kan ikke tro, han kan tabe nu. Det kan jeg virkelig ikke. Men det er stadigvæk Rudolf Lian, der fører på anden pladsen. 11 rekordfryg her med Max Nielsen, der sidste år blev nummer 2 i derbyet. Tredje indvendigt, 2 Rex Vestermarken. Anden par udvendigt sidder Sten Juhls elev, Seppo Kukkonen, fint placeret med Roadrunner. Ja, det ligner jo lidt af en badetur i øjeblikket, og når de kommer herover til mål, så har de endnu en omgang. Men altså, det er også 3.000 meter, og det er første gang, at hesten er ude på så lang distance. Ja, men han ser fantastisk ud. Han ligner den helt store guldmedalje. Se en aktion, der er på ham. Sten Juhl sidder fuldstændig afslappet. Der er ingen derbynæver der mere. Men nu kommer derbyets næstfavorit, svenske Royal Pershing med Bjørn Larsson. Bjørn Larsson, der har nået at få 10 kampe på det svenske ishockeylandshold, inden han til slut valgte travsporten, begiver sig nu frem i feltet med Royal Pershing. Og så er der galop for rekordfryg her med Max Nielsen. Max Nielsen trækker ud i banen, som han skal. Det var godt gjort, Max Nielsen. Royal Pershing forsøger nu at mose kræfterne ud af Rudolf Lian. Forsøger at trykke kræfterne ud af den danske storfavorit, men jeg kan ikke tro, at han får held med taktikken, Bjørn Larsson. Frem i billedet i anden par udvendigt nu også Rex Fryg her, altså derbyets forgrundsfigur helt fremme. Men Rudolf Lian skruer tempoet op, en længde klar af Royal Pershing, tredje indvendigt Rex Vestermarken, der holdt fint ved med tanke på det hårde udgangstempo den anden dag, men nu trækker Kent Friborg vattet, og nu begynder Rex Vestermarken at hejse nødsignalet. Det er Rudolf Lian og Sten Juhl, der er i føring her på vej ind i opløbsvinger for sidste gang, en længde klar af Royal Pershing. Så falder Rex Vestermarken helt fra hinanden, ja. Men så trækker Rudolf Lian fra. Ja. Ah, det er imponerende. Rudolf Lian og Sten Juhl på vej mod sejren i Dansk Travderby. De kommer ganske vist. Stormene fra øst, de angriber fra vest. Men det er Rudolf Lian og Sten Juhl, der er bedst. En ren paradeopvisning af Rudolf Lian og Sten Juhl.
Sådan skal det være. Hvor er det skønt for dansk travsport. Rudolf Jan vinder derbyet. Royal Pershing bliver nummer 2, og Rokoko bliver nummer 3. Men derbyet en kæmpe triumf for Stenhjul, men så sandelig også en triumf for staldmanden Arne Normann, for ikke at tale om Stenhjuls loyale staldpersonale og hans familie, der bakkede Stenhjul op i den svære situation efter det grusomme flystyrt i Sverige sidste år. Virkelig, virkelig flot af Rudolf Lian, overlod ikke noget til tilfældighederne, skød frem til føring efter en omgang, og så var alt sidenhen spillet til et mål. Rudolf Lian, derbydes store favorit, indfrier forventningerne, lægger 550.000 kroner til sin præmiesum. Nu venter Europamesterskabet for aldersklassen. Næste gang det bliver på Solvallerbanen i Stockholm. Stenhjul er stået af sin hest, omfavnes af staldmanden Arne Normann, der har sin kæmpe andel i triumfen. Rudolf Lian, odds omkring 1,30, på vej ind til at modtage publikums hyldest. Hvilke tanker der dog må løbe gennem hovedet på Stenhjul i dette øjeblik. Stenhjul dermed oppe på 4 derbysejre, det samme antal som Jørn Laursen, der ikke fik den store rolle her i derby. Virkelig fornemt, og her ser de sidste 200 meter, hvor Rudolf Lian er stukket af. På anden pladsen forsøger Royal Pershing at hænge på, men har slet ikke kræfter til at hænge med. Rudolf Lian trækker afgørende fra. Se, hvor afslappet han ser ud. Det er en kommende verdenstraver, dansk travsport her har fået. Jeg tror, det her kommer til at betyde lige så meget for dansk travsport, som Tarok gjorde. Rudolf Lian og Stenhjul har her 50 meter til målstregen. Publikum jubler. Stenhjul sidder fuldstændig stille i sorgen. Og her er derbysejren et faktum. Rudolf Lian og Stenhjul i mål. Nu er min atletiske kollega Poul Erik Andersson på vej ned for at få en snak med Stenhjul. Staldmand Arne Normann og herren i midten er Charlotte Lund Travbanes marketingchef Tom Eklund. Stenhjul, glad og afslappet, indfriet favoritværdigheden. Måske Danmarks bedste træner nogensinde. Han er i hvert fald Danmarks oftest sejrende træner nogensinde. På vej ind for at modtage hyldest, Stenhjul. Rudolf Lian og Arne Normann. Ja, fotograferne skal også have deres arbejde gjort. Omfavnes her af den ene af de to ejerdøtre. Ja, og vi bryder lige ind i familiedyl og tårer og det hele. Tillykke, Sten, det var jo imponerende. Det var lige så de små hår, de rejste sig i nakken. Havde du det løb under kontrol fra det øjeblik, du ville have det? Ja, der var lidt problemer ind i første sving. Han trykkede mig lidt ned, Bjørn Larsson, og jeg havde en indvendig og måtte køre ind på indersport, men efter jeg kom ud i anden spor, så synes jeg, det gik vejen. Ja, og du havde selv nævnt Bjørn Larsson, så jeg må give dig en lille undskyldning der, fordi du sagde, at han var din favorit, og han var der i hvert fald op og præge løbet. Det er en hård hest, og den var jeg lidt nervøs for, men han var helt ukørt hesten. Han var rigtig på top i dag. Ja, og rekord sætter du her, hva'? Hvilken mulighed er der i den hest? Det er helt uanet muligt her. Og det betyder, at den skal ud i det store udland og køre? Helt bestemt. Ja. Og er det glædesår, det går jeg ud fra? Ja, det er både over. Ja, du mener baggrunden for det, og det er en stor dag for jer? Det må vi sige ja til. Men det var i hvert fald en fornøjelse for vi andre at kigge på. Det var jo helt fantastisk. Ja, ja, men I skal hen og til sejrsimling, og vi følger dig bare stille og roligt med. Ja, og vindertiden for Dansk Travderby, rekordtid 1.15,9, og vinder også for Rudolf Lian 1.33. Det vil sige, at han var større favorit end Einar Fugt og Tarok. Ikke noget at sige til, at publikum jubler. En forrentning på 33% har mange favoritspillere fået. På anden pladsen 6 Royal Pershing, og på tredje pladsen 1 Rokoko. Pladserne 13, 21 og 20, og i to ved målet 21 kroner. Ja, forståeligt, at publikum jubler. En kæmpe opvisning, vi har været vidne til.
Aldrig har jeg set en dansk født hest som Rudolf Lian. 1.15,9 på 3.000 meter. Det er verdensklasse. Mindre kan det ikke siges. Rudolf Lian virker fuldstændig uberørt af at have tilbagelagt 3.000 meter i den gennemsnitlige kilometertid 1.15,9. Nu venter Europamesterskabet i Sverige indledende afdelinger og formentlig finaleløb i Rom. Og så er Rudolf Lian klar til i 1994 at begive sig ud på kontinentet, spise kirsebær med de helt store drenge, VM og Prix de Marie Paris med meget mere. Det er en verdensstjerne. Vi kan sende Rudolf Lian ud mod store opgaver med fortrøstning. Han falder ikke igennem noget som helst sted. Det er jeg overbevist om. De to ejerdøtre, eller det er jo sådan set de to ejer, efter at deres far så tragisk mistede livet ved flystyrtet sidste år, krammer og knuser Rudolf, og børnene er også med ved præmieoverrækkelsen. Sammen med midtpunktet Rudolf Lian, til højre for Rudolf Lian, Sten Juhl med blomster, jublende lykkelig over at have indfriet forventningerne. Tænk et nervepres, det var nærmest lavdrupske tilstande, der var til Sten Juhl, men han magtede opgaven som en rigtig champion. Og så er Rudolf Lian ved at være færdig med at blive fotograferet. Nu skal Sten Juhl interviews her på det lokale tv. Fortjent hyldest ned mod manden, der har det daglige ansvar for Rudolf Lian, staldmand Arne Normand. Og fra mange, mange timer på Rudolf Lian. Ikke noget, citerer Sten Juhl, er jublende tilfreds med Arne Normands arbejde. En gedigent professionelt håndværk, Arne Normand her har leveret.